Dagi, dagi. Mit navn er Brian, og det er det min kanal. Velkommen til. Jeg har flyttet lidt rundt på mit kreative værelse igen. Den her gang, der har det været... Ja, det er faktisk havnet op med at være noget helt anderledes, end hvad det plejer at være. Fordi jeg et eller andet sted har, har havnet op med et studie, hvor jeg har mange flere muligheder, end hvad jeg plejer i forhold til optagelse og i forhold til, hvad jeg gerne vil lave, når jeg laver noget. Lave noget. Så det, her, det, her, det har faktisk givet mig utrolig mange... Hvad kan man sige? Hen over tid har jeg lavet nogle ting, som på nuværende tidspunkt giver mening som en helhed, hvorimod før var det delt op som små ting og sager, hister her og der. For eksempel mit skrivebord inde i Kreativ var altid boomet op, så jeg skulle flytte ting fra den ene side til den anden side, hver gang jeg skulle lave en optagelse, fordi jeg optog ned på hjørnet, optog ned på hjørnet, og så bagefter så optog jeg, eller så skulle jeg sidde og redigere det. Så det var over den anden ende af computerbordet. Og samtidig med, så har jeg ikke rigtig brugt de remedier, jeg har haft bag mig. Der havde jeg en, en, en reol og en hylde og en væg og en ting og en sag. Og, og, og det har bare ikke rigtig givet mening. Og så har jeg haft en enkelt hylde med en masse ting og sager nede bagved, og stadigvæk så mangler jeg gulvplads. Så der var heller ikke plads til mine stativer og sådan noget. Øhm, nu er jeg kommet ind i stuen og fået den bagerste del af min stue og lavet den om til noget helt, helt andet. Som jeg faktisk, på nuværende tidspunkt, egentlig synes er smadret fedt. Fordi jeg kan sidde og lave her sådan nogle, he, de kalder dem talking headshots, og det betyder talende ansigtshoved. Ansigt. Talking headshot. Snakkende hovedskud. Ja, det er det, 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 de kalder det. Og samtidig, så kan jeg rulle mit bord, og så kan jeg lave ja, noget, der foregår på bordet, selvfølgelig. Fordi jeg har sat hjul under mit, ikke mit skrivebord, men mit, spise, mit gamle spisebord, som jeg også har lavet en video om. Den kan jeg link øh, der. Og derudover, så har jeg mit skrivebord, som nu forhåbentlig kunne fremadrettet blive redigeringsbord og gamer streamingbord. Så tingene ligesom delt lidt op. Det synes jeg kunne være smadret fedt, hvis det kunne få... Hvis det alt sammen ville kunne give mening på en eller anden måde. Så nu skal jeg bare finde ud af, hvordan jeg lige sætte de sidste finesser til sådan noget som mit øh, hvad hedder det det hedder mit det hedder mit webcam for Brian. ja det er rigtigt mit webcam hvordan jeg sætter det til skal det være øh, om bag fra skrivebordet eller skal det være fra siden af skrivebordet sådan altså det her det det, det indikerer <laughs> ligesom mit, <laughs> mit mit webcam og så ud Øh, om det skal stå ved siden af skrivebordet, eller om det skal stå på, på bagsiden af skrivebordet, eller om, det skal stå, øh, eller om jeg skal have det til at sidde op på skærmen. Men det er jo en af de ting, jeg ikke rigtig bryder mig om, fordi når jeg så laver en bevægelse, så bevæger mit kamera så jo også. Og, og skærmen står ikke altid lige så hurtigt stille, som jeg eventuelt holder op med at sidde og gynge med bordet. Så det bliver nok noget med, at det kommer til at stå på sådan et stativ af en eller anden art. Og samtidig så har vi også noget mikrofonværk, der også skal være plads til. Så øh, ja, Altså, det hele, det hele, det er, det hele det noget nyt og anderledes og, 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 spændende. Det siger jeg tit, det der. Det det, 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 klipper vi lige ud. Jeg tror på, at det, jeg har fået lavet her, er super godt. Og bliver fedt. Og kan bruges til flere formål. Og flere former for optagelse af det, jeg gerne vil. Så længe det er hjemt. Det er jo sådan en anden snak, så snart du er udenfor og, og skal prøve at sætte det op der bliver belysningen ikke altid den samme, og der bliver ting og sager ikke altid det samme, så derfor så er det rigtig, rigtig godt med et nemt, hurtigt og fix GoPro, hvor du kan optage med. Så det, det, tænker jeg, det bliver sådan, jeg optager fremover, at jeg bruger mit hovedkamera øh, hovedkamera herinde i studiet, sammen med mit webcam, når jeg streamer, og mit GoPro, når jeg er ude og, og vlogge, eller er ude omkring. Selvfølgelig vil jeg nok også bruge mit, mit kamera en gang imellem, hvis jeg skal lave et fast øh, godt billede og en, og en ordentlig belysning og sådan noget. Så vil jeg også bruge det, og jeg vil også bruge det til at tage billeder med, som jeg har gjort til. Men mit GoPro kamera, det, det har jeg godt nok begyndt at tage kraftigt meget mere i brug, end jeg egentlig havde regnet med. Øh, dog ikke vlogget så meget i blandt mennesker, som jeg gerne vil. Det kan jeg lige så godt være ærlig at sige. Jeg har seriøse problemer omkring, at der er andre, der kan stå og bedømme mig, når de kigger udefra. Det er bare ikke altid, det får lov at igennem. Jeg ved ikke hvorfor og hvordan er det ledes. Det, det, det kan jeg ikke svare på. Men det er der bare. Og det, det, det skal jeg have kæmpet en kamp med, for at få pillet af. For det er ligesom om, Danmark er ikke klar til vloggere. Jeg kan sagtens vlogge, som jeg har sagt før når jeg er sammen med andre, der går med kamera, går YouTube og sig selv osv. Ingen problemer. Det kan jeg snilt gøre. Men så snart jeg er alene ude, så er der altså en anden snak, fordi jeg tænker, okay, hvad er deres tanker omkring ham fyren, der går her? Og hvorfor og hvordan har vi øhm, jeg har på et tidspunkt til en af mine kammeraters bryllup, eller bekendte bryllup, været i gang med at skulle... Ja, hvad var det, jeg skulle? Jo, jeg skulle over optage og lave billeder og video til hans bryllup. Og det kom der så noget mærkeligt ud af, hvor jeg ligesom går med kameraet lige pludselig, og så kommer nogen gående henover. Manden han kigger på mig ved godt, hvad der foregår, og giver mig et nik øh, Hvorfor det ved jeg ikke, og damen hun går sådan, og giver mig de her skæve øjne og tænker, okay, øh, han tror nok, han har noget. Så en lidt fyre, eller hvad hun nu tænker. Hendes blik giver mig bare ikke noget positivt. Og det er som regel dem, jeg er nervøs for. Det er de der folk, der tænker negativt omkring en, fordi du går og gør noget, som Danmark måske ikke er klar til, eller ikke er vant til endnu. Jeg har godt lagt mærke til, at der er mange, det er nemmere at tage sin mobiltelefon, fordi der er mange, der snapper, der er mange, der chatter, der er mange, der gør noget over telefonen, eller, eller hvad det hedder, de her videoopkald, eller så videre, så videre. Så derfor så er det sådan lidt svært for mig at så bare sige, yeah. og så render rundt med et kamera, og så forsøger at vlogge. Det er også nemmere, når man er flere om det. Men det her, det håber jeg, det bliver mit, det bliver godt, det bliver spændende, det, bliver, det er noget, jeg kan bruge til noget, det her. Jeg mangler lige nogle små ting, så er vi ved at være der. Men det er nede i småtingsafdelingen, og det er lækkert. Det skulle ikke tage lang tid at få det ordnet. Men igen, der skal også lige være overskud til det. Min navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Jeg håber, du har haft et godt nytår, og jeg håber, du har haft en dejlig jul. En dejlig glædelig jul. Ja. Yeah. Godt. Det var simpelthen mig. Tusind tak for nu. Hold den flyvende.